Her har vi Bohrs model. Bohrs model, det er en meget simpel model over, hvordan et atom opfører sig. Bohr beskæftigede sig primært med hydrogenatomer, som består af en elektron, en proton og en neutron. Og her på modellen, der ser vi i midten kernen, som består af protoner og neutroner, og udenom, der har vi så 4 baner, og i første bane her, der har vi en elektron. Ifølge Bohr, så kan elektroner kun cirkulere i bestemte baner med bestemte energier. Så for at et elektron kan springe til en højereliggende bane, så må elektronet absorbere energi i form af et proton. Og ja, det kaldes absorption. Det ser vi her, hvor vi hopper til anden bane. Og vi ser, at bølgelængden af det absorberede proton er på 121 nanometer. Og hvis vi kigger her oppe på absorptionsspektrum, så kan vi se her i det ultraviolette spektrum her, der kan vi se en mørk streg, og det er simpelthen der, hvor at lyset er blevet absorberet. Så springer vi ud til 4. bane, og bølgelængden af fotonen, der er blevet absorberet, det er på 606 nanometer, og vi kan se her, at det er i det synlige lys. Vi har nu et exciteret atom, og for at skaffe sig af med det energioverskud, den nu har, så laver elektronen et kvantespring. Den udsender simpelthen den overskydende energi og hopper til en lavereliggende bane, og det kaldes emission. Og her kan vi se, at det er afgivet, bølgelængden af det afgivet foton er på 101 nanometer. Og det kan vi simpelthen aflæse her. Den her streg i emissionsspektrummet, det er simpelthen frembragt af den stråling, som der er blevet udsat, da det var, at elektroner hoppede ind til inderste bane. Når elektronen hopper ind, så kaldes det emission. Bohr opstillede en formel for energiniveauerne i hydrogensatomets endte stationære tilstand, og den ses her. Det er N er lig med H gange C gange R, divideret med N i N. Og H, det er Plancks konstant, og C, det er lysets hastighed i vakuum, og det er det samme som bølgelængde gange frekvens. Og så har vi R, der er Rydbergs konstanten. Og det var det.